Når man taler om, hvad forudsætningen er for innovation, så tror jeg, at den vigtigste forudsætning er, at man forstår sig på, hvad innovation rent faktisk betyder, og hvad der er forskellen på innovation og kreativitet. Innovation er, at du går ud og finder eksisterende elementer og komponenter og sammensætter det på en ny måde, og du ender op med et produkt eller et koncept, der er brugbart anvendeligt i den virkelige virkelighed. Kreativitet derimod er noget andet end innovation. Det er der, hvor det er sådan, at du skaber noget, der er nyt og aldrig nogensinde set før. Det er unikt i egen ret. Og hvad enten at du beskæftiger dig med innovation og med kreativitet, har du behov for at ikke ringe grad af mod, nemlig mod til at ture og sammensætte ting på en ny måde, med den naive tro, at når du gør det, så ender du op med noget, der har en kvalitet og en brugbarhedsværdi, der er relevant. Og hvis man så kigger på, hvad modet udspringer af, hvad enten du er en innovationsproces eller du er en kreativitetsproces, så tror jeg på, at modet står på et fundament af naivitet. Jo vel har du behov for viden, du har behov for indsigt, du har behov for ekspertise, du har behov for håndværksmæssige og tekniske kundskaber. Men i sidste ende skal du have den naive tro på, at du er i stand til, sammen med de mennesker, der er omkring dig, at enten sammensætte ting på en nyskabende vis, eller skabe ting, som vi aldrig har set før. Og jeg tror, hvis du ikke er naiv, så kommer du aldrig nogensinde i gang med hverken den ene eller den anden proces.